Delta Didos pressemøde. Æteren under pres. Historien tog en ny dramatisk drejning, da Claus, lederen af Delta Didos Radio-rockerne, indkaldte til et pressemøde for at adressere en alvorlig trussel mod gruppens kontrol over kanalen 29. Klædt i en sort læderjakke, med en hjemmelavet radio-rocker-badge og med delta-hopper ved sin side, satte Claus scenen for, hvad der hurtigt blev et af de mest absurde og ophedede pressemøder i radiomiljøets historie. Claus' bekymring. Aflytning i æteren. Det er kommet til min opmærksomhed, begyndte Claus med en dramatisk pause, mens han lod sit blik lide over de tilstedeværende, at vores radiosignaler bliver aflyttet af folk meget langt væk. Folk, der ikke engang burde have noget med kanal Tymur at gøre. Han skruede lidt op for dramaet. Vi har altid set kanalen i Tymurse som vores private kanal. Når vi taler om vigtige emner, som hvem der fortjener en røvfuld, så finder de ud af det, før vi overhovedet når at udføre det. Det er ikke bare uretfærdigt, det er decideret uetisk. Claus pegede vred på mikrofonen foran sig. Vi vil heller ikke have, at folk bare lytter på vores kanal uden tilladelse. Fra nu af skal de, der ønsker at lytte, bede mig om lov først. Det er den eneste rimelige løsning. Claus' diagnoser og sundhedsoplysninger. Men Claus var ikke færdig. Med hævet stemme fortsatte han. Jeg vil også gerne understrege, at når jeg omtaler folk som syge i roen, så er det ikke bare en fornærmelse. Det er en diagnose. Jeg kan give diagnoser, og det er ikke i orden, at disse følsomme sundhedsoplysninger kan høres af alle og enhver. Det, der bliver sagt på kanal 29, skal blive på kanal 29. Det er en sag om fortrolighed. Journalisterne i lokalet begyndte at udveksle forundrede blikke, men Claus fortsatte ufortrødent. Advarslen om Mumblemanden. Efter sin tirade vendte Claus opmærksomheden mod sin evige rival, Mumblemanden og hans netværk. De mumlende folk har øjne og antenner overalt. De kan høre os på tværs af alle kanaler. De kan endda dekode vores C4FM-signaler med små Raspberry-computere. Han slog dramatisk ud med armene. Hvordan skal vi have en ærlig snak om at hænge folk ud, true dem med tæsk eller bagtale dem, når vi konstant bliver aflyttet? Det ender jo snart med, at vi bliver nødt til at bruge telefonen. Claus slog i bordet. Og jeg har da ikke anskaffet mig en dyr radio for at ende med at bruge telefonen, når jeg skal tale negativt om andre. Det her er en krænkelse af vores rettigheder som radiorockere. Delta Hoppers reaktion. Klatkager og trøstesvisen. Mens Claus fortsatte med sin vrede tale, sad Delta Hopper ved hans side og trøstespiste gule rødder. Den loyale kanin var tydeligvis udmattet af sin ejers eventlige brok. Hver gang Claus hævede stemmen, tog Delta Hopper endnu en bid af sin gulerod, mens den små øjne udstrålede træthed. For at dulme sin egen frustration havde Claus også forberedt en tallerken med klatkager, som han skiftevis tog bidder af mellem sine udbrud. Jeg overvejer seriøst, sagde han med munden fuld af kage, om vi skal skifte til en ny modulationsart. Hvis de kan dekode C4FM, hvad så med AM eller SSB? Nej, vent, jeg skal finde noget, de ikke kan finde ud af. Delta Hopper blinkede træt, som om den tænkte, bare skift til røgsignaler og få det overstået. Claus' krav til fremtiden. Pressemødet sluttede med en opfordring fra Claus til alle radiobrugere. Hvis vi ikke kan få lov til at tale frit og hænge folk ud på kanal 29 sender, uden at det bliver hørt af alle mulige, så er det slut med æteren, som vi kender den. Jeg opfordrer derfor til, at vi alle samler os og støtter Delta Didos radiorockerne i denne kamp for retfærdighed. Journalisterne var tavse i et øjeblik, før en enkelt journalist rakte hånden op og spurgte, men Claus, hvis alt hvad du siger skal være fortroligt, hvorfor holder du så et offentligt pressemøde? Claus' ansigt blev rødt, og han mumlede noget om strategiske kommunikationsvalg, før han hastigt afsluttede mødet. Da Mumblemanden blev spurgt om sin reaktion på pressemødet, trak han bare på skuldrene. Mens Claus slikker sin sår og overvejer, hvilken ny modulationsart, der kan sikre hans fortrolighed, er radiomiljøet splittet. Nogle griner af hans absurde krav, mens andre spekulerer på, hvor langt han vil gå for at genvinde kontrollen over æteren. En ting er sikkert, Claus og Delta Hopper har endnu ikke spillet deres sidste kort. Men kaninens tålmodighed begynder også at slippe op.